Velkommen til denne lektion 14 i Mabel. I den her lektion der skal vi igen ud i rummet, men den her gang så skal vi se på kugler. Og i den her opgave der har vi en kugle givet ved en ligning, og det der så er første opgave, det er at vi skal bestemme centrum og radius for kuglen. For at gøre det, så skal vi omskrive kuglens ligning, og kuglens ligning, den skal vi omskrive til den form der hedder x minus x 0 i anden plus y minus y 0 ligeledes i anden plus z minus z 0 ligeledes i anden er lige med radius i anden. Og for at få omskrevet til den form, så skal vi altså kigge på vores ligning heroppe, hvor vi har x i anden minus 4x, og det bliver så til x minus 2 i anden. Og hvorfor gør det det? Jamen det gør det, fordi vi har her, når vi ganger det her ud, så får vi, at vi får x i anden minus 4x plus 4. Og det vi så skal gøre her for at få det her til at ligne det udtryk vi har heroppe, det er simpelthen at vi trækker 4 fra. Så lad os prøve igen. Den her gang med y. Så får vi så y plus 1 minus 1. Og det her skulle selvfølgelig være i anden. Og så skal vi have z minus 1 i anden minus 1. Og de her minus 1 til sidst her, de kommer fordi minus 1 gange minus 1, det er plus 1. Og den ene skal vi så trække fra. Og det samme her, 1 gange 1, det giver 1, og så trækker vi den fra igen. Så vi har altså det samme udtryk stående her, som vi hele tiden har haft. Og det her, det skal så være lige med 36. Hvis vi så regner det ud, så kommer der så til at stå 6 herover, og det skal vi så have flyttet over på den anden side af ligningen. Og når vi gør det, så bliver det til plus, og så får vi, at der står 42. Så vi får altså, at kuglens ligning bliver 36 plus 6, og det giver så 42. Så der her har vi så kuglens ligning, og ud fra den her ligning, så kan vi så se, hvad er radius og hvad er centrum. Vi kan se, at centrum for kuglen er 2, minus 1, minus 1, 1. Fordi ligningen den var minus x0, så det x0 er altså bare 2. Og y her, det blev til plus, så derfor skal det være minus. Fordi minus minus 1 giver plus 1. Og 1, hvis vi sætter det ind her, så får vi et tallet her. Så det er altså centrumkoordinaterne, og radius, den er så kvadratroden af 42. For det er jo radius i anden, der står derovre. Så vi tager lige sådan. Ja, så det var centrum og radius for kuglen. Så skal vi bestemme en ligning for det plan alfa, der er tangentplan til k i det her punkt. Og det første, vi kan spørge os selv, det er, om det her punkt det ligger på kuglen. Og det kan vi jo gøre ved at sætte det ind i kuglens ligning. Så lad os lige prøve det, og se om vi får noget, der giver mening. X den er så 1, y er 3, og z er minus 4. Og så får vi sørme af 42 lige med 42, og det betyder altså, at punktet ligger på kuglen. Så nu kan vi så bestemme ligningen for det plan alfa, som er tangentplan i det her punkt. Og for at gøre det,
så skal vi bruge, at normalvektoren til alfa, den vil være den vektor, der går fra punktet her på kuglen, og så til kuglens centrum. Og så vi skal altså lave den der normalvektor, som vi kunne kalde n. Og den skal så gå herfra, så den skal gå fra 1 til 2. Det vil sige, der skal lægges 1 til. Den skal gå fra 3 til minus 1, så der skal trækkes 4 fra. Den skal gå fra minus 4 til plus 1, så der skal altså lægges 5 til. Så det er vores normalvektor, vi har her. Så har vi også det her 1,3, minus 4, som værende et punkt, der ligger i planen. Og det gør nu, at vi kan skrive planens ligning op. Den er nemlig 1 gange x minus 1 plus, eller minus 4 bliver det så til, y minus 3 plus 5 gange z plus 4 bliver det så til herinde. Og det skal være lige med 0. Så der har vi ligningen for planen. Og ja, hvis vi satte vores punkt ind, så vil det selvfølgelig give 0, fordi alle de her led her vil give 0. Så der har vi så ligningen for planet alfa, som er tangentplan til kuglen. Så har vi så også fået oplyst en ligning her, en parameterfremstilling for en linje. Og vi skal nu undersøge, om den linje den er tangent til kuglen. Og måden at gøre det på, det er simpelthen ved at undersøge, om afstanden fra linjen her og til centrum af kuglen, om det er lig med kuglens radius. Så det skal vi så gøre nu. Vi kender jo centrum af kuglen. Det har jo været 2, minus 1,1. Og her kender vi linjen, så vi skal simpelthen bare lave en afstandsformel. Og det første, vi skal gøre, det er at lave den vektor, som går fra et punkt på linjen, som vi har her, minus 8, 2 og minus 3, og så til centrum, altså det punkt, hvor vi gerne vil finde afstanden til. Så det gør vi først. Den kalder vi p. P, kolon lige med. Og den vektor, den hedder så, den skal gå herfra fra minus 8 til 2, og det kan den kun gøre ved at sige plus 10. Så skal den gå fra 2 til minus 1, det vil sige minus 3. Og så skal den gå fra minus 3 til 1, det vil sige plus 4. Så der har vi altså vores vektor her. Og den skulle vi så krydse med retningsvektoren for linjen, og tage den numeriske værdi af det, den absolute værdi af retningsvektoren for linjen, som er her, minus 5, 7, minus 3. Og det skal vi så have krydset, og så finder vi vores kryds herude, kryds med p. Og det her, det skal så divideres med længden af retningsvektoren for linjen, minus 5, 7, minus 3. Sådan. Og det skal selvfølgelig være, det skal ikke være den absolute værdi, det skal være længden. Sådan. Og det her virker slet ikke. Hvorfor gør det ikke det? Det er fordi, vi prøver at bruge en kommando, der er i gympakken. Og gympakken har vi jo slet ikke indhentet. Så den må vi lige have her. With gym. Og så fordi jeg ikke har lyst til at se alle kommandoerne, så skriver jeg de kolon bagefter. Og så får vi så med svaret her. Og vi kan jo godt fornemme, vi kan jo spørge, se er det her. Det er det her, og så kan vi se. Og vi skulle have noget, der var kvadratroden af 42. Og så kan vi se, får vi overhovedet det? Og der er svaret, ja, det gør vi sørme. De ser meget ens ud. Så er spørgsmålet, kan vi få Mabel til at sige, at det her det er 42 i stedet for den der mærkelige noget? Så kan vi prøve forskellige kommandoer.
Vi kan prøve Simplify. Og Simplify giver sørme kvadratrod 42. Og vi kan derfor konkludere, at linjen L er tangent til kuglen K. Og det var så vores 14. lektion i Mabel.